Dagen før ferien fandt jeg et helt øde klippeområde og kravlede så højt op i klipperne, som jeg turde. Lagde mig ned og kiggede ud over havet. Brændingen var der stadigvæk, men langt nede under mig. Og fra dette perspektiv, så virkede brændingen pludselig så lille. Indimellem må jeg op på klippen, tænkte jeg. Når jeg kommer op på klippen, så kan jeg se, hvordan tingene virkelig forholder sig. Og så faldt jeg, surprise, surprise, igen i søvn. Da jeg vågnede, tænkte jeg ikke mere over det med klippen, men heldigvis tog jeg indsigten med hjem og opfandt begrebet klippeeffekten. På klippen er der ro og perspektiv, hvilket betyder, at man kan genfinde balancen og blive klar over, hvad man i virkeligheden er bange for, hvad man i virkeligheden er frustreret over, eller hvad man er ked af, og hvad man har brug for. Har man ikke lige en stor solbeskinnet klippe i baghaven eller på altanen, så er det gavnligt at vide, hvordan man så opnår klippeeffekten i sin hverdag. Som så meget andet er det helt individuelt, og nogle af mine veninder løber ture, der er en, der fisker, 2 af mine veninder laver mad, en mediterer eller laver havearbejde. Og for mit eget vedkommende, så er dans det mest effektive middel. Men er jeg bundulykkelig eller rigtig træt, så lægger jeg mig med armene ud til siden på ryggen. Og derefter så påbegynder jeg sådan en stille hjernevask, som med en sætning, som min veninde Sofie engang sagde til mig. Nu giver jeg slip og lader tingene løse sig. Nu giver jeg slip og lader tingene løse sig. Hvis det bliver lidt for langhåret for dig, så kan du også bare kigge dig selv i spejlet og minde dig selv om, at du står i en brænding og har slugt en masse vand, og du kan hverken høre eller se, hvad der egentlig foregår. Bevidstheden om, at du rent faktisk befinder dig i en brænding, det er allerede det første skridt på vej ud. Jeg ved ikke, hvordan du har det, men på trods af alle mine bestræbelser, så løber mine følelser med jævne mellemrum af med mig. Når det er de gode, så er det jo fint nok, men når angst og usikkerhed kommer op, så begynder problemerne i form af drama, formodninger og misforståelser. Og løsningen er for mig omgående at komme op på klippen. Og nogle gange så skal jeg bare sidde med mig selv, og andre gange så ringer jeg til Sofie eller Jeanette og får sådan lidt sjælelig assistance. Det handler altså om at erkende over for mig selv, eventuelt med lidt hjælp udefra, hvordan det er, man står og sætter sig op på klippen, se tingene udefra og opfra, og så kan dramatankerne faktisk godt stoppe. En anden ting, jeg har bemærket, er, at kommunikation, når man står i brændingen, er ikke særlig frugtbar. Man er forpustet og har vand i munden og kan ikke tænke klart, og ørerne og øjnene er fulde af vand, og så kan man faktisk heller ikke høre, hvad der bliver sagt. Ord, der bliver sagt for en brænding, er oftest aggressiv, vrede og anklagende. I mit eget liv har jeg bemærket, at når jeg taler på den måde, så dækker det ofte over, at jeg i virkeligheden er ked af det, eller bange, eller skuffet. Er det det, man føler, er det, man føler, og det, der kommer ud af munden, 2 forskellige ting, så skabes der ikke et bæredygtigt indre miljø, for slet ikke at tale om, hvor forplumrende relationerne til andre mennesker bliver. Der opstår noget ret magisk, når man er ærlig, især om følelser, som man er pinlig over at have. Og man vil ofte opdage, at den anden part også føler måske noget andet, end det de giver udtryk for. Tenerife havde 2 julegaver til mig. Klippeeffekten og good old fashioned fun, som jo kan oversættes til god gammeldags sjov. Hvorfor ordene kom på engelsk, ved jeg ikke. Måske for jeg skulle lægge ekstra mærke til ordene og deres betydning. For det er ikke overfladisk pseudo-sjov, som sådan øjeblikkeligt kan distrahere mig fra et eller andet, der ikke er rart. Nej, det skal være kilden i maven. Hold kæft, hvor er livet fedt, og hvor er det dejligt at være mig-agtig sjov. Og de 2 ting, altså klippeeffekten og good old fashioned fun, har det til fælles, at de er forskellige fra person til person. Og en del af det at være voksen og ansvarlig, er at vide, hvordan man genetablerer kontakten til den store kosmiske strømforsyning. For uden strøm lyser pæren som bekendt ikke.